Ja, nu bliver jeg sgu nødt til at brokke mig lidt. Altså de der tankautomater, OK og Shell og alt det der, som skal tage flere penge på din konto for at reservere dem. Altså okay, så kom Shell. Altså OK tager 850 kroner på din konto, reserverer dem. Men hvis du kun har 50'er på den, så kan du kun tanke for en 50'er. Det vil sige, at de kan godt se, hvor mange penge du har på kontoen, så der er jo ikke nogen grund til at tage de 800. Men så kom Shell jo så med, at du skal vælge om en 100 kroner, eller du vil tanke for 200 kroner, så det kun var det, at de tog på kontoen, da du har valgt det. Ja, men hvis du så nu er du så lavet om. Hvis du vælger en 100 kroner, så får du for 95, så de reserverer 5 kroner, du ikke får tanket for. Det vil sige, at de tager 5 kroner i et par timer for dig, for renter, fordi der er jo ikke nogen anden grund. Altså, jeg har lige tanket for 200, 195, de reserverer en 5'er, du ikke får lov til at tanke for. Hvorfor finder vi os i det her? Det er jo vanvittigt. Altså, det er jo... Hvorfor skal de have i 2 timer renter på min 5'er? Og folk siger, ja, det er en 5'er, slap dog af. Ja, der er ikke nogen grund til det. De godt kan se, hvor mange penge du har på din konto. Så lige der synes jeg, det er svindel. Men det er jo ikke kun min 5'er. Det er jo på alle, der gør det. Altså, det er jo mange penge. De stjæler fra os, tager renterne og sætter dem ind igen. Og så bruger undskyldningen med, at det er fordi, hvis du tanker for meget, ja, det kan jeg jo så sjovt nok ikke, fordi hvis jeg ikke har pengene på kontoen, så kan jeg ikke få lov til at tanke. Altså, jeg forstår det ikke. Altså, hvad fanden? Hvorfor finder vi os i det her?